Alice Bæk Jensen er 15 år. Hun går i realklassen på skolen ved Sundet på Amager. Efter 10 års skolegang er hun i maj 1962 nået til sidste skoledag. Forude venter realeksamen. Det er den sidste skoledag, og min mor kører mig i vores Ford Taunus 12. Det er hende, der filmer mig, indtil vi står i skolegården. Derefter får jeg selv lov at føre smalfilmsoptageren. På vej til skole skal Alice mødes med nogle af klassekammeraterne. Vi har aftalt at mødes på Italiens vej, der hvor den krydser Genua-vej og Sumatra-vej. Det er en ganske særlig dag, som vi glæder os meget til. Mærkeligt er det sidste skoledag på skolen ved Sundet. Jeg glæder mig, og i dag er vi de store, næsten voksne. Kun i dag må vi gå hen over aulaens fine linoleumsgulv og skal ikke følge den grå sti rundt om. Samtidig er det trist at skulle sige farvel til et sted, som har været en meget tryg ramme igennem 10 år. Vi har aftalt at klæde os ud, som om vi er børn, der skal begynde i første klasse. Det går vi meget op i, og jeg er spændt på at se, hvad hver enkelt har fundet på. Pigerne har korte skørter, ankelsokker og sløjfer i håret. Linjan har en enorm slikkepind med. Det er ikke alle drenge, der er med på at klæde sig ud. Pigerne venter spændt på at se, hvem der møder udklædt. Der kommer de så. Tre med korte bukser, tophue og bøger i rem over nakken. Vi morer os over hinandens idéer og spacerer så det sidste korte stykke af Sumatravej til Samosvej. Og bemærk, vi går på to rækker med hinanden i hånden, som vi gjorde i første klasse. Ved købmanden, der ligger over for skolen, henter Lilian og jeg en kasse sodavand, som vi bærer med videre til skolen. Marianne med ballonen spiller hele dagen rollen som den lille forsigtige pige, der går indad på fødderne. Vi fortsætter to og to ind ad pigeporten gennem pigegården til den lille gård. Her stiller vi op, som om klokken lige har ringet, stadig to og to. Inden på skolen drikker eleverne sodavanderne og kaster karameller ned i pigegården. Men det bliver ikke filmet, for sammen med karamellerne bliver der kastet poser fyldt med vand. De mest modige og ligeglade får mange karameller, men bliver også meget våde. Her leger pigerne bro-bro-brille. Dagens højdepunkt er fodboldkampen mellem drengene og et udvalgt lærerhold. Skolens elever og lærere samles efterhånden på sportspladsen. Der kommer frøken Schmidt-Petersen, vores dansklærerinde, med en skammel fra gymnastiksalen for at se på løjerne. Lærernes fodboldhold poserer for fotografen. Vi holder selvfølgelig med drengene, og de spiller virkelig seriøst. Lærerne går også til den, så begge hold får mål. Dommeren er Knud Espensen, en rigtig skrap gårdvagt og gymnastiklærer. Han tager det måske ikke helt så alvorligt. Han sidder ned og dømmer. Pludselig spacerer han med sin stol ned gennem banen og spillerne. Men han er ikke alene om løjerne, for pludselig kommer skoleinspektøren Christian Borgvart Christiansen sammen med viceinspektøren Tage Jensen, iført hvide kitler med en borger mellem sig ind på banen. De gør kort proces, lægger dommeren ned, og efter de bærer ham ud af banen, så kan de to hold spille kampen færdig. Alice Bæk Jensen er færdig som elev på skolen ved Sundet. Efter sommerferien starter hun på Christianshavns Gymnasium. Det skal senere vise sig, at hun ikke er helt færdig med skolen ved Sundet. En herlig skoletid er forbi. Jeg vil bare være lærer, når jeg bliver stor. Og efter gymnasiet og et enkelt år på universitetet bliver jeg vikar på skolen ved Sundet. Jeg tager derefter en lærereksamen fra statsseminariet på Emdrupborg i 1970, og er i studietiden på græs et halvt år, gæt engang hvor, på skolen ved Sundet.